Velkommen til Redilux videokanal, hvor vi denne gang vil se på, hvordan du kan lave en gratis søgeordsanalyse. Vi skal først og fremmest se på, hvordan vi bruger Googles helt eget søgeordsværktøj, som også kaldes External Keyword Tool. Det foregår ved, at vi i feltet her skriver de søgeord eller søgefraser, hvor vi gerne vil have en indsigt i, hvor mange søgninger der er per måned. Og ønsker du et andet sprog eller et andet geografisk område, så kan du ændre det her under avancerede indstillinger. Og det er ganske let, som du kan se. Vi beholder den indstilling, der hedder alle lande som geografisk og dansk som sprog. I eksemplet her tager vi udgangspunkt i sommerhusmarkedet, hvor jeg allerede har indtastet nogle søgeord som sommerhus, sommerhusudlejning, sommerhus Danmark og sommerhus Bornholm. Og her kan jeg så se, at der for eksempel er på sommerhus 165.000 søgninger per måned, og mere målrettet så er der 4400 søgninger per måned på et ord som sommerhus Bornholm. Og det er altså et mere målrettet søgeord, fordi der er tale om folk, der allerede ved, hvad det er, de vil i forbindelse med deres søgning på sommerhus. Den her slags søgning, hvor vi får de her høje volumer af trafik, det er det, man kalder en fleksibel søgning. Hvis vi i stedet vælger eksakt, skal vi huske at afkrydse fleksibel, så kan du se, så ændrer tallene sig hårdere, hvor der lige pludselig kun er 2400 søgninger per måned på sommerhus. Det her, det er nemlig søgninger, hvor der udelukkende er brugt det søgeord, du har indtastet i formularen heroppe, hvor der ved resultaterne med fleksibel søgning er hvor selve søgeordet indgår, som for eksempel sommerhus Bornholm, hvor der før var 4400 søgninger, der har ordet sommerhus indgået, det vil sige, den har været med til at påvirke de 165.000 månedlige søgninger, der var på ordet sommerhus. Så eksakt er altså meget mere præcis og meget bedre, når du skal arbejde med at finde de helt rigtige søgeord. Det burde i hvert fald hjælpe dig med at målrette din søgemaskinemarkedsføring en hel del mere, og hvor du eventuelt ikke behøver at byde på de helt dyre søgeord, som for eksempel sommerhus er. Det er et af de dyreste ord i branchen. Vi kan også komme dybere ned i filtrering af søgeord, men der kan vi dog ikke se den her månedlige søgevolumen, den potentielle søgevolumen. Google har nemlig indbygget en funktion, eller hvad man skal sige, i deres søgefelt, der foreslår søgninger, mens du søger, også på kombinationer og sætninger, som andre brugere de har søgt på. Her, der prøver jeg med sommerhus, udlejning og Bornholm. Den kom også lige før. Og så foreslår den også privat kombineret med de to. Det vil sige, der er altså tale om nogen, der udlejer deres sommerhus privat på Bornholm. Og så lister Google altså de hjemmesider, som udlejer sommerhus privat på Bornholm. Så kan jeg eventuelt på den side, jeg selv optimerer på, der kan jeg finde de rigtige steder og benytte hele denne her søgeordssætning. Hvor vi her fokuserer på, at det skal være sommerhusudlejning Bornholm privat, så kan vi jo håbe på, at jeg allerede har en side, der handler om sommerhusudlejning på Bornholm. Men lad os starte med at prøve at se på det, hvor vi søger på det privat. Det jeg gør, det er, at jeg indtaster site, som er en kommando på Google, hvor jeg søger på det her domænenavn, som vi har valgt her, er Sol og Strand. Og så laver jeg den her søgning, der hedder sommerhusudlejning Bornholm privat. Og så håber jeg på, at Google kommer med et forslag, der passer til, at det er en side, der handler om sommerhusudlejning på Bornholm, og hvor der også er noget privat indover. Det skete dog desværre ikke. Her kan du se, at den foreslår Blåvand som en af de første, og nedad, og faktisk så får jeg slet ikke på side 1 her noget, der indeholder ordet Bornholm. Hvis vi så prøver at slette privat og bare søger på et Bornholm, så kan du se, så har Sol og Strand her en side, som handler om sommerhusudlejning på Bornholm. Så vi behøver altså ikke nødvendigvis at oprette en helt ny side for at skabe de her søgeordskombinationer, som er meget mere målrettet end de stærke og fleksible søgeord. Jeg kan blot gå ind og tilføje et ord som privat på den her side, og sørge for at linkbilledet optimere til det, fordi så vil brugerne støde ind på det, de egentlig har søgt efter. Det var det for nu.
Du ønskes held og lykke med din søgeårsanalyse, og du ved, hvor du kan fange os. Hej hej.